Jeg vil gerne stille dig et spørgsmål, og det er, om du lever et amputeret kristenliv. Måske ved du det ikke engang. Måske ved du slet ikke, hvad der er at hente hos Gud. Så det er et spørgsmål om du lever et fuldt kristenliv, eller du halter på et ben i din tro. Det kan være, at du føler, at du mangler retning i dit liv generelt. Det kan være, at du føler, at du mangler retning i dit trosliv. Det kan være, at du føler, at du mangler nogle redskaber til at komme videre. Det kan være, at der er et eller andet, der går ondt, eller et eller andet, du ikke forstår, men du mangler ligesom redskaberne til at komme videre, så du kan få hjælp til at finde løsninger eller finde en retning. Det kan også være, at du føler fordømmelse. Det kan også være, at du tænker, at jeg mangler noget tro. Og der er det vigtigt, at vi læser i Bibelen. Det kan godt være, at du siger, jamen altså, jeg har da hørt lidt om Jesus, og jeg beder til ham, og måske beder du rigtig meget, og det er rigtig fint. Bøn er meget vigtigt, og det er rigtig godt. Men der er også mange ting, vi kan finde ud fra Guds ord, som vi ikke kan vide, hvis vi ikke selv søger det, og hvis vi ikke læser i vores Bibel. Måske tænker du, jamen jeg kommer jo i kirken indimellem, og jeg hører nogle prædikener og noget undervisning omkring Gud. Ja, men måske har Gud meget mere til dig, end det du har hørt. Ofte har kirkerne også nogle mærkesager, eller et bestemt fokus, eller noget de vægter specielt, og måske bliver der ikke talt så meget om andre ting, så det er vigtigt, at vi selv står til ansvar for at læse Guds ord, for at finde ud af, jamen, hvad er det i virkeligheden, det her det går ud på. Måske kommer du i en kirke, hvor man ikke taler så meget om Helligånden, eller ikke, måske ved du så ikke, der er noget, der hedder tungetalen, som jo faktisk er et af de redskaber, som er meget vigtigt for os som troende. Helligånden og tungetalen har flere opgaver i forhold til, at vi bliver opbygget i vores tro. Så hvis du går rundt og er trist og mangler tro for eksempel, jamen så kunne det være, at du skulle tage sådan et redskab i brug, at du simpelthen beder i tunger til din egen opbyggelse. Så der er mange gode grunde til, at vi skal læse i Bibelen. Gud han giver os vejledning, han har nogle åndelige principper. Ligesom der findes naturlove, så findes der også en slags åndelige love. Og dem skal vi kende, for at vi kan navigere i dem, og for at vi kan få den hjælp og den styrke og den fylde, som vi har brug for, når vi er troende. Bare lige for at nævne nogle enkelte eksempler omkring Guds principper eller hans åndelige love, så står der blandt andet, giv og der skal gives jer. Okay, det er et åndeligt princip. Hvis vi giver, så modtager vi os. Tilgiv, og du skal blive tilgivet. Måske er der noget, der bremser os i vores tro, fordi vi har noget imod andre, fordi vi ikke har tilgivet dem. Jamen så er princippet også, at du skal tilgive dem, du har noget imod, fordi så tilgiver Gud også dig. Søg først Guds rige og gør hans vilje, og så skal alt andet gives jer i tilgift. Det er også et åndeligt princip. Det er et spørgsmål om, at vi får blikket væk fra os selv. Det vil sige, vi søger Gud, vi gør hans vilje, og så skal vi selvfølgelig ind og studere, jamen hvad er det så, der er hans vilje, hvad er det, han ønsker, vi skal gøre, hvordan skal vi være, hvordan skal vi opføre os. Så der er et åndeligt princip i, hvis vi kigger væk fra os selv, retter blikket mod Gud, retter blikket imod at gøre godt mod andre mennesker, jamen så har han faktisk lovet, at så bliver alt andet, det bliver givet os i tilgift. Så hvis vi bare får blikket væk fra os selv, og gør det, han siger, vi skal, så oplever vi faktisk, at når vi kigger os tilbage, jamen så de ting, vi troede, der var det store problem, det er løst, fordi han sørger for os. Og han siger, at velsignelsen kommer, når vi handler på Guds ord. Så det er et spørgsmål om, at vi træder ud i tro. Vi handler på det, han har sagt, vi skal gøre. Vi er på den måde, han siger, vi skal være. Det vil sige, at vi skal også udvise næstekærlighed. Vi skal gøre brug af hans redskaber, og så kommer velsignelsen. Så hvis vi ikke kender de her åndelige love, ligesom vi kender en naturlov, for eksempel så tror vi jo på, når vi putter et kabel i stikkontakten, så kommer der strøm. Vi kan ikke se det, men det ved vi bare, der gør. Så kommer der en opladning af vores telefon. Og det samme sker med os som åndelige kar. Altså vi har brug for at blive ladet op. Og derfor må vi have stikket ind i stikkontakten, som blandt andet kan være at læse i Guds ord og få opbygget vores tro, som kan være at tale i tunger til vores egen opbyggelse osv. og følge Guds principper.
Han siger også, at vi skal sige tak under alle forhold. Det kan også være, at det strider mod vores natur, fordi vi har det sådan, vi vil gerne sige tak, når vi føler, at vi har fået noget. Men der er altid et eller andet, vi kan takke for, og det er et guddommeligt, åndeligt princip, at vi skal sige tak, og dermed følger der også velsignelse med. Så Bibelen, den er fyldt med løfter, og den er fyldt med formaninger. Og derfor skal vi passe på med, at vi ikke sammenstrikker vores egen form for tro, fordi det er der ikke nogen kraft i. Det, der er kraft i, det er, at når vi følger Guds principper, og ved, hvad vi skal gøre, så følger der nogle løfter med, og det bliver ligesom udløst, når vi gør de her ting. Så derfor så er det vigtigt, rigtig vigtigt, at vi kender Guds ord. Gud, han er ikke en terapiform. Der er mange former for terapi, hvor vi kan søge alt muligt åndeligt, terapeutisk, psykologisk, men hvor det meget er med fokus på os selv, og vi kigger os selv i navlen og roder rundt og ser, hvad vi kan finde af elendighed. Og det er faktisk meget mod Guds princip, meget modsat Guds princip, som jo handler om, at vi ser bort fra os selv, fordi Gud han netop har omsorg for os. Så vi skal jo ind og forstå, at Gud han elsker os fuldt ud, altså Jesus siger, at han vil aldrig forlade os, han vil aldrig støde os bort. Det er os, der kan fjerne os fra Gud. Så hvis vi bare nærmer os Gud, så er han der for os. Og hvis vi følger hans principper, jamen så kommer det også til at gå godt. Og det er ikke et spørgsmål om, at vi skal køre i store biler og have store huse osv., men det er et spørgsmål om indre fred, og få fred med Gud. Da Jesus han startede sin tjeneste her på jorden, der troede mange jøder også, at han kom for at hjælpe dem i forhold til romernes tyranni. At han kom for at fri dem fra romerne og redde dem i den situation, de stod af, hvor de var meget undertrykt af romerne. Men det sagde han jo, det var ikke det, han kom med. Han kom med noget, der var større, han kom med noget, der var bedre, og det var den indre fred, så vi kunne finde fred med Gud. Så der vil ske mange ting omkring os. Vi lever i en verden, hvor vi er underlagt de omstændigheder, som andre også er. Der er enormt meget elendighed og had, og vi kommer ud for nogle ting. Men Gud han har også lovet, at han vil være med os. Det kan være i forhold til sygdom. Altså Gud han er god, og han kom blandt andet med lægedom til os. Jesus han gik jo rundt og helbredte folk, fordi han ønskede, at vi skulle have det godt. Han har givet os de samme muligheder, hvis det er sådan, vi har taget imod Helligånden, så har vi den samme kraft i os, så vi kan lægge hænderne på de syge, de skal blive raske, og det er noget af det, vi skal praktisere. Så det er jo endnu et redskab. Hvis det var sådan, at Jesus ikke havde sagt, at vi kunne lægge hænderne på de syge, og de skulle blive raske, så ville vores rationelle sans jo forhindre os i at kunne tro, at det var muligt. Så det er også der, vi skal hente nogle principper fra Bibelen, og træde ud på det, og så se, om det holder. Og det har jeg prøvet mange gange, og kan skrive under på, at det holder faktisk. En anden ting, det er, at vi lever i en tid, hvor der er rigtig mange, der er skræmte over klimaforandringerne. Og det er der også rigtig god grund til. Vi ser rigtig mange naturkatastrofer. Vi ser, at de tager til i frekvens, i styrke. Og det kan man jo blive vildt skræmt over. Men igen, hvis vi læser i vores Bibel, så har Gud jo allerede forudsagt det. Han siger, at i de sidste tider, der skal der komme rigtig mange naturkatastrofer. De skal tage til. Der skal være jordskælv, der skal himlens kræfter skal komme ud af balance, og folk de skal være enormt skræmte over det. Der står også, at Gud han passer på os, når vi tror på ham, at vi er beskyttet af ham, så vi behøver ikke at frygte, hvis vi tror på ham. Og betyder det så, at det er Gud, der er ond og kommer med alle de her naturkatastrofer for at skræmme folk? Nej, det er fordi vi lever i en falden verden, hvor der er Guds modpol. Djævlen findes også. Og som funktion af al den ondskab, der er i verden, så lider verden, og naturen lider. Så alle de her naturkatastrofer, de kommer som en funktion af den her ondskab, der er i verden. Og ja, Gud han har givet os en jord som en gave, som vi skulle passe på, og det vil så ikke formået at gøre særlig godt. Så selvfølgelig kan det være, at vi kan reducere noget CO2-udslip,
vi kan forhale situationen, hvor jorden bliver slidt op, men de ting er forudsagt. Det går kun én vej. Det ender med, at Jesus han kommer igen, og jorden går under, vi får en ny jord, vi skal være på. Så vi behøver ikke at være så skræmte, fordi det hele, det står der allerede. Og Gud han har jo sagt det til os netop for, at vi ikke skal gå og være bange og tro, at Gud har forladt os, når de her ting, de sker. Men fordi vi skal være fuld af fortrøstning, fordi han er hos os. Han er lige her. Vi kan tale med ham, vi kan finde fred med ham, finde fred med Gud. Så Gud er langt mere end en terapiform. Gud han er livet, han er vejen til det evige liv. Han er den kraft og styrke, vi skal leve af til dagligt, som gør, at vi kan komme igennem alle de ting, der tilstøder os, og alle de ting, der sker her på jorden. Så vi har overskud til at række ud til andre mennesker også. Men det vigtigste, det er, at vores navne er skrevet i livets bog, og det vil sige, at vi har faktisk noget rigtig godt at se frem til på den anden side. Og vi vil jo gerne have, at andre også skal se det. Og derfor så er noget af formålet er jo, at vi skal ud og fortælle folk de her gode nyheder. Fortæl dem, der er et håb. De behøver ikke at være så skræmte, selvom det hele ramler omkring dem, selvom naturen er helt af lave, og der sker mange forfærdelige ting, krige osv. Folk har fået deres egen fri vilje, så der vil fortsat være krig. Det vil ikke ændre sig. Men derfor er det også vigtigt at forstå, jamen der er ting, vi ikke kan hindre, men til gengæld så er der et andet håb for os. Fordi vi er blevet forsonet med Gud, da Jesus han kom til jorden, han døde på korset for, at vi kunne få direkte forbindelse til Gud igen. Det vil sige, at vi kunne finde hjem, og vi kunne finde fred. Så den her video er sådan set bare en opmuntring til, selvom du måske tænker, det kan være tørt og kedeligt, og hvor skal jeg lige starte med at læse i Bibelen, så gør det, fordi der er nogle gode ting til os, der er vigtige. Det er livsvigtige ting, der står i Bibelen for, at vi kan leve i alt det, vi lever med her på jorden. Vi har jo det gamle testamente, og vi har det nye testamente. Det nye testamente er sådan set de åndelige principper, vi lever under i dag, som Jesus han kom med. Så læs i det nye testamente, tag nogle passager, grund over det, studere Bibelen i stedet for bare at læse den overfladisk, men finde ud af, hvad betyder det for dig og dit liv her på jorden, de ting Jesus han sagde. Sæt dig ned og tænk, jamen det Jesus han sagde til sine disciple, forestil dig, at han sidder og kigger dig i øjnene, og det er direkte til dig, for det er det er. Det gamle testamente er også godt at læse i. Det kan være svært at forstå, og jeg vil ikke anbefale, at det er det, man måske starter med, hvis man ikke har læst i sin bibel før. Det er skrevet i en helt anden tid og en helt anden kontekst, en anden kultur. Det kan man sige, det er det nye også, men det er trods alt tættere på, og det er lettere at forstå. Men det gamle testamente er godt på den måde, at det jo fortæller historien, hvordan det hele er startet, hvad der er sket op igennem historien. Gud har også brugt profeter til at forudsige mange af de ting, vi oplever i dag. Esajas, som jo var en stor profet, som levede, jeg tror et par tusind år før Jesu fødsel, han forudsagde jo, at Jesus han skulle komme. Han skulle komme til jorden, og han skulle være vores redning. Alle de ting er forudsagt så lang tid før det skete. Og det er jo også en dejlig bekræftelse på, at Gud har styr på tingene. Han ved faktisk før det sker, hvad der kommer til at ske. Og han har en løsning til os, han har et håb til os. Så det er også en god bekræftelse på, at det der står i Guds ord, det rent faktisk er sandt. Så sæt dig ned og grund over ordet, tag det ind og studer det. Bed om, at Gud han må åbenbare ordet for dig, så det bliver liv. Så du behøver ikke at leve et amputeret kristen liv. Der er redskaber. Gud han har faktisk givet os det, der skal til, men vi skal gøre brug af det. Så det var en opmuntring til det.